Tässä mä sak inaksi mä sut tyvini vii traun okiri okiulit. Saako se sohlutik allaktiput siulillun allaktiak laksipu Rasmusen. Saasten 0,5 meterin periaarelluni kikon 85 poingin nippo. Tava. Nuo John Davison, siis minun ersok, 15,5 meriarluni periaarnava appaani. Uni oppa. Nr. 35, Martin S. Jensen. Fem med 20 point, 135. Pavia. Tupiasin. Nope. Gå en rapport. Se, Mira. Bjerre Kavisok nummer 60. Guluk Nielsen Raptomet. Mera. 15,5 meterit. Tukayo ng mosyo. Periaktus sa ngopok. Guluk Nielsen. Kakoktok. Tumacho. Tutiyo nito piya smakpazipok. Uwe Johansen. Ito di set. Una. Periaktus. Periaktus. Not going. Hab Guluk Nielsen Kartok. Nokoyanom Uniulam Yuk Nokoyan Pok. Uwe Johansen. Assa.
Jag kommer för mig en gång nu. Och han mer. 20,5. 20,5 meter. Ove Johansen i Lulisette. Det så. Där går du kunnen ju på. Ammel. Han sa en nappare att du lämmer något så här nu. Ove. Rätt. De många nät är gången i det är ju vad jag ser ut om. Det går jag av. Kanske när de men när de skulle när de gick att se om ik när du nagak. Än går jag så unjoppa. 0 poäng. Ja, vi har også Simone. Så, Sona, Carl Kleist. Nu! Carl Kleist. 7 meter. Carl Kleist, nu. Kan om det en negativ så va? Enorm, enorm på. Så du när vi har smakat det, Arne Nilsson och Manna. Ja, Arne kan om mig också. Så vi nu och vi så vi som ni går och det sjunga. Ja. Vi ser på som. 18 meter. 18 meter. Arne. Arne Nielsen nu med nok 18 meter. Kan du med dig, der kan tisse, hva? Det är en kojus och koppa. 75 poäng. Arne Nielsen. 75 poäng. Ja, det är en kojus. En av Simonsson. 75 poäng. Det är en kojus. Det är en kojus. Det är Angutini, du kan med Newtoni, kom mot du. Inget rätt och tick för jag tar du samma dag. Samma mat. Samma mat. Samma mat. Samma mat. Kaspar S. Petersen, international, der spørger til i fedt, og hvordan han ikke spørger dig så. 13,5 meter. Yeah.
Ari Josefsen. Det sjön rört du slammak. Unava, unava. Att jag tycker du kan mig, det ser du sådan eller när jag nå. Att du inte kan gilla, i din masi utjust Tutti, yang semangunik, yang semasin, umenak, nonsre. Yang semasin, nonsre. Nonsre. Nummer 7. Hun når... 21. Hun når 21. 11 meter. 11 meter. Jens Thomasen, hun må nok 11 meter. Det er Torfjone Aron. Kajsler. Det er små rundt. Kajsler Gardok. Lassar jag sen i när jag på snack. Tolv meter. Tolv meter. Tässä toi nukkuhan on näkijättäkä. Mä joku sillä asemme iluassa ja kertoppeet. No kertoktaa se emmaa aksata. Ällönä sä ei kursimassa vaan esimerkiksi. Anni näkijämme se koppeisekkemi. Assaa. Hun nøgen i. Christian Ivelsen. Nuk. Ej. Hun er jo om, at du med dukker med. Ja, at du tænker dig. Martin. Jensen. Det er det sæt. Arbejder på. Martin is Jensen i Lulisset. Op, når Gertrud er i bog. 15,5 meter. 15,5. Carl Peter Jonathansen, international. Carl Peter Jonathansen, operativt fit, og hvad der er en ny operatør. Carl Peter Jonathansen. Ja, at der er tit godt til mamma. Ja, at der er tit godt til mamma. Det
тас игимаасиуллуллуун туттусаагами тас тан уна нууни тусаане паулус игимаа авоттор унно 18 унно 18 паулус йенсен кортоо алларсарпоо Ab, ungefähr mit 14 Meter. 14 Meter. Noah John Davison. Sie sind mir? Ine Trisch. Nummer Ine Trisch. Noah John Davison. Sie sind mir? Kajak, Sie sind mir? Алласарпоо Сиуллиулаунарпоо 17.5 16 Wir gingen auch Milka um den Nack. Ja. Vierten Halb. Luisa, ist er mit Gingwagen? Il va ça c'est tout si tu m'as laissé pour Mais tu sur le pilot pas Ya Hansen no Mickey Suluk allarsarpoq Bitai sukari Hop Atatsikkuttussimammat. Na nalallunnukkami atortussaatinneranngilaq. Tullia. Unna 23. Tullia. Na. Selik. Selik. Selik is Rasmussen qortoq. Ab, kus on akk? Tsol meeda. Tullia, hunno 46. Kunungwak täysin, sisimiut. Kalummigok. Saamin minik. Haap, nökkiastua, kusin nakaak. Saamin minik, nitten hal. Nitten hal. Siutun oktumut, kanittua aksuang opida. Tässä nommu tuujuu sappu. Uujuhan tuumiita. Haltris. Kunungok, nitten haltris. Kiesin, nuk.
Der er bare ved Tobiasen. Nuk. Meter. 10 meter. Amen Nielsen, om man nok. 77 år, når man er nødt til at må række ben. Ja. Den er ret på skor, så der er med. Ikke om 50 år, der er nødt Arne Nielsen, om man nok. 18 meter bort. Stak under misser jeg ikke. 15,5. Aron. Hun når jo 19. Aron Kreisler, Arotok. Ej. 7 meter. 7 meter. Du ser. Aron Kreisler, Geisler. Hun når 47. Du ser. Kasparer. Nu siger Foro Kaspar Petersen. Internationale. Desperativ fit. Og hvad der er nyt dog. Internationale ringer ned. Når Gerslo er i bog. 15 meter. 15 meter. Bavia sheep. Bavia sheep. Bavia sheep. Yep. Tall in half meter. 12,5. Nå, hvad tager du af? 11,5. Jeg skal nok spørge 11,5. 11 meter 50. Jo, Saksen. Nå, men ikke andet, jeg har smagt på sit dog. Jo, Saksen, nu. Jeg tager så bort. Når Kjærsen er løs, så... Du ser nok. 17 meter. 17 meter. 17. Ja. Op, 17 meter. Nu går Elok Vinsen. Er du det selv? Arim, må så gå Elok tilbage. Op. Sjælt om Elok er ting inden med jo. Nu går Elok Vinsen. Er du det selv? Op. 12 meter. 12 meter. 12,5 meter. 12,5 meter. Til Christian Evaldsen. Nu. Christian Evaldsen, nu. Sivsomt, når jeg gør mig. Og der er særligt en ring inden med. Måske godt, kan du råkke. Thank you.
Noni Christian Iversen. Så godt. Ja, pyrkje op. Elvin Hart, middag. Elvin middag, altres. Kulo Nielsen, karakter. Nummer 60. Ja, Kulo Nielsen, karakter. Tässä edottu säätin rangilakka. Päiviä. Siin. Omanna. Päiviä, päiviä. Siin. Omanna. Siin. Omanna. Siin. Omanna. Siin. Omanna. Siin. Omanna. Siin. Omanna. Apa sah pilih kasih mengikuti tentang uji nak kesus. Anu sih ya kau sini nuka inus elasel sekan. Inus ya aul sini sudah ingatan. Ap, pergi sih umenak. Fiokin hal. Fiokin hal. Hun når 17. Ja. Jeg må til Vigt Bjergkapsen. Jeg må til at holde siden lidt op. Så det bedre jeg til mange mindre mænd. Jeg må til at holde på. En tjekker Olsen Unismar. Carl Peter Jonathansen. Beretivet, der var den i dag. Ja, god sønner. Er du tjepper? Elvin Hart. Middag. 11,5. I sin nat, som er bedt, du siger. Hvis ikke når du er sødt. Hun når jo 49. Lars Sibbo Rasmussen. Lars Sibbo Rasmussen. Kort dog. Hop, godse nok. Sådan en halv meter. Du lever på 134. Nu. Carl Kleis, nu. Se ut som om 7 meter, men sikkert noen mye år, og alle ser på. Ja, hva er det nok? Femten meter. Sjøtlommen er ikke gjerne om masseret, der er sin norslo. Unge slår jeg på. Mikke Suruk, Jøy Poulsen. Mikke Suruk. 133. Sjøtlommen. Jøy Poulsen. Er det ikke minne med jo? Ja,
Avap ungasiamut. Fjorten halv meter. Fjorten halv. Du lever vorlu. Hun når i 8. Hun når i 8. Nu kan I nu Svendsen i Lulisæt. Nu kan I nok Svendsen, når gælder bog. Elve meter. Du lever vorlo. Hun når 16. Hun når 16. Vi kan gå mølgård om en nok. Nå, hun når 8. Men så godt Inger Lagripper. Nu kan I nok Svendsen. Ja. I nu lager slå. Kom ned og kom. I nu lager mig op. Ja, se mig så. Miki suruk. Miki nguak mulko. Ja, Miki nguak mulko om nak. Om nak. Femten meter. Du lever Pervia Tobiasen. Pervia Tobiasen. Nå går jeg i sok. Nå går jeg til sæsse, hva? Han er sikkert 116. Vi kan gå. Vi kan gå på køjes og køjer til søve. Han tror til søve sin ringlok. Paulus Jensen, Masterator. Gunung Wak Uwe, Beriak Bishop. Ja, 03 Sadifti. Apa sana makan itu? Ap, nak yang mengkoku sana me? Apa sana makan itu? Apa sana terang itu kan? Aku ingat saya sekarang. Aku ingat saya sekarang itu masih wakar kami. Pariah Cupia Sendung, Tokayo naku sana me. Vi har chupet sin am konjak i noget mjuk. Ja, Martin. Jensen. Hun når 35. Jeg tror, jeg synes, at det lukk Martin i Sjensen i Lysæt. Ja, god natt, du er nattemøk.
nakkiarpoq 25 poing siullamornermi 25 poingnerami Anne Nielsen og Manak. Op, Arne Nielsen. Sjøtler med om 75 point er dog. Med sikker om i år. Koppe... 75 point. Koppe ikke koppe sange jeg vil, du 75 point er dog. Nu er John Davidsen til sin mjøt. Så regner mod. Når jeg er med kokkes andre mod, magt over jeg hun når jo 23, Selig S. Rasmussen. Hop. 11 meter. Selig S. Rasmussen går dog 11 meter. Hop. Nu er det jammer. Er det så mange der? Han må til Vig Jakobsen, hun er simmer så, når du når ud til en rapport. Ja, han må til Vig Jakobsen, går dog, når du når ud til en rapport. Hun er simmer så. Hun er fuldt. Hun er nikker, hun er tjek af Olsen. I lulisæt. Så det er jo bare med, at du har ting i dag. Ja, går ikke, når Uwe Johansen. Sykler med om Uwe Sinderberg er så 20 meter 50. Med sekund. Ja, Uwe Sjær så om at nøkke op på. 18 meter. 18 meter. Ja. Det er sygevakkabok. Ja. Og for kutter og kunung, Uwe Sinderberg er kunung og 19 meter 50 så vi. Ui, du har jo noe sånn om nekker til Arslo. Ui, sysler med ham i løt tingene mye. Hun er jo der slu. Så du er nær, jeg har simmer så. Når jeg gerne kogt det sammen med, der er jeg fedt Jens 03 Jens Thomasen. Jens Thomasen, nu må nok, og der du sagde, at den ringe eller nok gerne, der var. Der var jo nogen mod, der var fat, du tænker på, på nogen var der, hvis en,
nakiami kununga penga pat paru to tes nakia tamakit to tongayo ingasan nama kununga kut Paulus sidu nakiam na koktusan no mental yala pata tongayo na kusamut ingasan sisu Jetzt zum Essen um den Nack. Nach Koyesak. Um Mjuppa. In den Lachstuhli. In den Lachmjupp. Punungwak 1000, Sisimjut. Ja, Punungwak 1000, Sisimjut. Das ist ein Ui. Kann ich sie nauen, Juk. Das ist ein Ui, Zümüt, Halsrissi. Hoe is het nog? Naar kerm ik nu nog niet meer halters naar kerm ik hoor. Dus kan je dat dus zelf als je weet zo niet. Dan? Dan papok. Zijn ik kerm ik? Asha. Kan om mij ook. Et meter. Das da mölchen Uwe Johansen. Na gern noch das andere, ich sag noch bei auch. Kunung hat das Loch sort das Jensen. Jensen. Voor kunnen we 1000 gesoppen. Ah, goed dat goed. Er is nog iets op zijn masop. Kan je hem nog achter mag mee? Je wordt niet top. Dus dat keren het liedje daar schoon als je me mee ook. Het is een lange lak. Je ziet natuurlijk dat ik het dus zou koeien zullen. Paulus Jensen, na kernaadert, dus uit een ranglok. Titi, Christian Ewaldsen, Loep, Paulus Belpak. Persoon. Paulus Jensen. Thank you.
28. Tänne pöömmät. Pitää sopuna jalotsima sop. Ari juosotsin nuk. Ari juosotsin nuk. Syyllämmäsin koeessaak. Suun ellattukkani takusinnaasen näkernaqqortusaannertamarmik Pavia, ja voi, toga ei nukku saa nommor, mutta ne suut. Pavia, sip. Nukkuja sun näkeä, näkeä loppukko. Uniu lastuu. Uniu lagamio, napoi. Sohtuna, kaltai. Inga, itua reakpet. Oko ake nakakta, vai taa? Otta? Kena nakata. Kaltaist. Kaltaist, nuk. Musikut, koeissa, koeissa vaa. Kaspar is Petersen. Pratie fit. Hvad der ingen anden sok. Siger sommersen går jeg Ah, kun se nåede torsen i univlastet. Bikki, pissing og kranger. Uhanger, jo mig. Du har jo nok også hende om andre, jeg var der ramik. Marsle grunder på ingen ramik. Så. Jeg kunne sige, nej, selv om hun er drønge. I der du nu gør. Ja. Annak, der var jo i, dog Nakersuarput. Tässä. Uitse kuisit nangitsut. Annotta taikku kuemi. Nukkasin oli sartsevaa puisini. Ullumik puisini kaani. Pissaksaa ja kaaduakput. Aina. Hunnoot 33.
tässä en mä oon noin oppukaan. Pamahan piaskuin. Älä. Älä. On noin. Triettraivillä. Ja, mikä syrjy? On noin triettraivillä. Mikä syrjy? Kokka on juu lahlu. Nu kan I nu Svendsen. Det kunne slå mig også noget bøger jeg sag. Nu kan I nok bare på bok. Kan om New York. I det var tinget op. Op. Nå, kvind. I dag, det var tinget op. Jeg har faktisk en parat til. Yes. Christian Iversen. Nu. Christian Iversen. Kan du mig op? Jeg slår sig af, A inu lahlu. Ap, ap, pana, tok. Ap, peru, tok. Petu, pina, kak, tok. Inu rahami, yuk. Tutlingu, tusak. Kunung wak, tevsen. Sisim, yuk. Kunung wak, tevsen. Sisim, yuk. Sisim, yuk. Atok, tusak, zinrengen, minak, gerna, masakut, kanom, yuk. I norslu. Ja. Appen i stopp. Nå lager vi opp. Kuluk Nilsen fra Rortok. Kuluk Nilsen fra Rortok. Snakker han ikke opp. Hun i norslu ni, med sikkene om i går. Pappu pappu. Amme lo chingida. Hop. No amio. No fue. Tutia soktuna Aaron Kaisla. Aaron Kaisla kakotto. Pappok. Vatsi. Inu lahlu. Nami jok. Norpuin. Tuttia piao sima sok. Sok tunan. Pavia sip. Umanak. Pavia sip. Umanak. Det er deres rangers med, hva? Ja. Arve Josefsen.
Og Josefsen. Nuk. Dorajum. Ah. Ja. 25 point. 25 point. Carl Peter Jonathansen. Carl Peter Jonathansen, Sjøtlermorslund og Gårdjæs Sark. Der er 10 fyt, der er der ingen, der er der sark. Carl Peter Jonathansen am des Allunariarnam. Gakkattu pirussu. Tanna puingikkaanerussu tanna. Pratiiffinni. Appalsana mugai. Unummisuninngarmarluriam puingerpo. Paulus Jensen. Sæsindrængelak. Paulus i la. Ja. Paulus. 1984 i uvok, ja. I du er ting i da. Ja. Der var... Lidt så lige bedre at rette dig så på. Kinana, nummer 7. Aron Kreisler. Am ich lohnt sich nicht. Glück, ja. Ja, was machen wir nicht? Ohne, sind wir auch, warum? Kisuluk. Amma. Adottu saajinnaqanngilaq. Takku ukuwalu pagaqpata tullinnguuttut piaqamsarpunaqarpul ukuusut angutini utorqasaat nuqartiini pamitraiwani niapawani ukiirini. Wilhelm Egel, Luke, Hans Christian Froberg, Ulrich Sepp, Abel Jakobsen, Rauf Dopp,
Jakob Olsen, Ilyri Sand, Hans Christian Olsen, nu, Jakob Peter Enoksen, Sissi Mjøn, Ungarp Tobiasen, nu. Jeg er nok ikke en opereret, da. Hun er 16. Og Bøltov. Hun er 16, ikke nok. Der må gænge et opbrud i dag. Der må gænge et opbrud. Det er lige med et sørgt. Der må du misse sig. Max Audibar. Og Annie Kopp. Sinds Redag. Annie Kopp Sib. Og Manak. Hans Adler Fleeman, nu. Guiding Rock Oxford, Ilyri Sand. Fritz Johansen, Ilyri Sand. John Eliassen, Ilyri Sand. John Jensen, Ilyri Sand. Og John Jensen, der var brugt. Man ser godt. Der er jeg. Men jeg er der for. Carl Peter Jonathansen. Internationale Minganik. Drøgner. Så mange mere. Der er en bytter. 0 point. Selig S. Rasmussen. Rapporter. Selig S. Rasmussen. Det er sådan noget på ungerne, som begynder sig ud den op. I lurer til det sin næst. Det er Jakob Olsen, et andet, der er et et ord ting i dag. Hun er oppe. Jakob Olsen, hun er svar. Der var det, der ringer. Hvad er Jakob Olsen, han kan ringe. Mål point. Gida. Jakob Olsen, han kan ringe og søge ud af den. Jens, sammen til det, at der er en der I langt løven. Okay. Du kan have det godt der. Ah, nå, så lige der kunne jeg ikke lige løbe. Okay. Du synes godt, du synes jeg er god til at ringe. Jeg kunne ikke lade. Du kan have. Nå, og du kan have. For mit trævne i nær forhold. Nå. Ayo, an. Garing var Olsen. Ja. Da Jakob Olsen nåt, da var det vådt. Vådning der. Kjenn du vådning? I var tålt var om jeg kunne. Tjener du kun om jeg nåede nå om jeg lærte noget? Kjenn i lærte på den. Maxi lærte på. Ja. Ayo mig at jeg vil dig nu vende. Ja. Yes. Garing var Maxi der. Det er til nede til der med i deres sæson op. Ja. Kina er under. Jeg synger ind med hukker. Det er at se nogen narrativ, der kunne have gjort ting. Hun når 21 år, gik hun så. Hun når 21, Anna? Ja. Hens Thomasen, der er unioner. Der var... Ja, det var ting i dag. Kua. Der er Anna. Kaspar. Anna gik hun så under. Anna. Kasper Rock. Ja. Og nu er Lars Lug. Ja. Nå, gå ind. Ja, det er så. Er det en dødt? Er det så godt? Så er det så sort og dødt. Der må ikke på kjenne. Arne Nielsen. Og man nok. Lars Eborg. Lars Eborg Rasmussen. Har råbt op. Der er mange fem mand til at skoene, så mange
Nielsen, Nielsen,
инуларпа тастаамаалиллуни микисулук тороинеккусааннэрми Ammit, Saput, Arne Nielsen, Lars Sibo Rasmussen. Lars Sibo Rasmussen. Kalt om ingen er sok. Bør jeg ikke lappe opp noe mot ungeren i under meg. Ab ekkorpaalu puttaqoqaagartsimagami yuk Max Audibert.
Aulipert tinitqilaaminngaaniik qornootuumik normulik aalqortsiip uummannaq qornoofammimik normulik Hanser Klima Nuuk 122mik normulik Fritz Johansen 131mik normulik Torn Eliassen 144mik normulik Tässä ima pokko. Missä kutsukin on syyllytikki. Saako se sottu sen? Tässä put angutit. Utukka saat nukahliit. Femmit saaningen ja foon ukiullit. Ukuusut vilhim iili nuk. Hunnoo tiimi nommulik. Hans Christian Broberg. Hunnoo iliimi nommulik. Abel Jakobsen Rorto, 112 normulik. Hans Christian Olsen, 132 normulik. Jakob Peter Enoksen, Sismjøt, 138 normulik. Ungar Tobiasen, Nummingan og så, 139 normulik. Så mange andre, i løbet, der er langt inden at gitt, i mig bog, William Ege Nuk, Hans Christian Broberg, Ilulisset, Abel Jakobsen Rorto, Hans Christian Olsen, Nuuk. Jakob Peter Enoksen, Sismjøt. Ungar Tobiasen, Nuuk. Der er jo andet dat. Udok på sagen i. Han er jo slet halter slinger ind i halter sin ugivet. Og beredt af sig putt nok. Nok udok på toppen af det stak. Nok gør et dagerne gå putt. Des angudit Udokka saan nukarliit. Tää valu. Angutit. Udokka saat angayulliit. Tästä kua. Näki arattaa sapput. No, akkanit sinna. Tässä on missustulliisa allaktinnissaanut. Asset arasut. Isin nao jo reaktiit. Kävin näin, että sisukkaan on oma täältä aina, että sisä vahvut.